Jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. I dag er jeg rykket her ned på gulvet, fordi jeg vil vise jer, hvordan man spænder ordentligt sit strikketøj op, når man har strikket, og man skal have det sat i facon. Når vi har strikket, så har vi jo tit et resultat, hvor tingene ruller sammen til sådan en rullepølse her, og det er svært at få det i facon. Så en god idé er at spænde det op, ligesom jeg har gjort her, så vi får tingene til at ligge og rette sig ud. Og det jeg gør, det er, at jeg bruger sådan en skummåtte her. Det er sådan en kajmatmåtte, som man kan få fat i byggemarkedet og sådan nogle ting. Og det kan også være en yogamåtte for eksempel. Så altså det her bouncede materiale, man kan stikke nåle i, er fint at bruge. Så har jeg, når jeg har strikket, en diagramtegning, og der er nogle mål på. Og det er de mål, jeg bruger, når jeg så skal spænde op. De knappenåle, jeg bruger, det er sådan nogle ekstra lange knappenåle, som er gode at sætte ned i, så man har noget, der får fat ned i kajmatmåtten. Så jeg vil altså starte med at lægge mit ærme op. Det her, det er et ærme med en saddelbæk. Og så simpelthen starte her med at sætte nålene i heroppe i toppen. Og der skal ikke spares på nålene. Så tager jeg mit målebånd, og ud fra min tegning har jeg så et mål på ca. 67 cm, som jeg skal spænde ud til. Det var herovre. Sådan der. Og jeg har også bredderne angivet, hvor meget det skal måle nede i bunden her. Den her skulle gerne blive 22. Og på den måde kan jeg få det passet til og godt med knappenål i hele vejen rundt. Og jeg har en bredde på, hvor meget den skal måle op ved ærmegabet. Og der skal vi ramme 32. Sådan der. Og så er det simpelthen at køre hele vejen rundt og få nålene tæt placeret. Så fik jeg nålene sat hele vejen rundt, og det er jævnt spændt ud her. Og så giver jeg det simpelthen noget vand her med en forstøver, helt almindelig postevand. Ganske let, så det bliver fugtigt. Og så skal det simpelthen have lov at tørre ind stille og roligt. Og på den måde, så får det altså den fine facon. Så når man tager nålene ud af det her, jamen så beholder det facongen. Og så er vi klar til at sy det sammen. Så lige nogle gode fif til at få efterbehandlet det, du har strikket rigtig godt, så det er nemt at montere. God fornøjelse.